Kvalitet er nøgleordet, når det gælder fiskeriet i Hirtshals. Faciliteterne på Hirtshals Havn sikrer, at den friske fisk kan holde den høje kvalitet gennem hele processen og dermed sikre en god pris. Trawlere, snorvådskuttere og joller er på havet, når forholdene tillader det, og lander den friske fisk på alle tider af døgnet. Fisken skal holde en temperatur på 0-2 grader fra den forlader havet, til forbrugeren køber den. Den ubrudte kølekæde på Hirtshals Havn sikrer den korrekte temperatur gennem hele forløbet. Når båden kommer ind, står medarbejdere fra samlecentral og fiskesortering klar til at tage imod fisken og køre den direkte ind på køl i Fisketerminal Hirtshals. Medarbejderne har fokus på kvalitet i både sortering og håndtering af fisken. Det fælles mål er at sikre den bedst mulige kvalitet, som giver en god pris. Værdien af den konsumfisk, der landes på Hirtshals Havn, er mere end 200 millioner kroner om året. Fra sorteringen køres fiskene direkte ind i auktionshallen. Samlecentral, fiskesortering og fiskeauktion er alle samlet i Fisketerminal Hirtshals, så den friske fisk håndteres i et lukket system. Med en årlig omsætning på over 200 millioner kroner er Hirtshals Fiskeauktion en af Danmarks største. På morgens auktion møder 15-20 opkøbere op for at byde på nattens landinger. Når fisken er handlet, køres den direkte i kølebiler fra terminalen videre ud til forædlingsvirksomheder og fiskemarkeder i Danmark og Europa. Fisk fra Hirtshals bevarer den høje kvalitet hele vejen fra havet til forbrugeren. Det er med til at sikre en god pris for fisken til gavn for alle, der er involveret i arbejdet.